Hej piger og drenge. Velkommen tilbage til The Last of Us 2. Ja, ej hvor lækkert. Den har rent faktisk gemt det. Jeg lader lommelygten være tændt. Det er fed effekt, prøv at se. That is so cool. Nej. Nej, okay. Og jeg kan ikke huske om det her, jeg får fat på en en machete eller et eller andet. Det kan også være, det er mig, der husker forkert, faktisk. Parking garage. Well, the gas is in there, right? Well, that's what the note said. Well, let's get down there. Ikke nu. Det var ikke lige det, du skulle. Dygtig. Lad os lige tjekke herovre først. Okay. Ikke noget, jeg kan snuppe her. Nej, den er garanteret låst. Ja, ja. Tænk, det skulle nok. Kan jeg? Au! Okay. Se, kan jeg ramme rigtigt? Jeg mener, det var den der, og så tror jeg, det var... jeg er ikke sikker på. Jeg tror næsten, det er 07. Men jeg er godt nok ikke sikker. Eller lad mig bare prøve. Alright. Cool. No way. De her, dem der ser med, er utrolig vigtige at finde. Fordi nu flere jeg finder, nu flere ting kan hun lære faktisk. Yeah. Let's take it out. Sorry. One click. Oh. Ah. It's quite nice. Men jeg tænker, jeg vil nu hellere få den her fuld op, faktisk. Så lad os få det gjort. 31 mere nu. Pills. I need pills. Det er faktisk lidt sjovt at tænke på, at jeg har fundet masser af til, at jeg kan lave det her. Men jeg har ikke rigtig fundet noget... hvad det hedder... Krudt? Der har vi machetten. De der wolf again. Isaac Dixon.
Fed navn. Oh. Her var koden faktisk. That's something. Whoa. This might come in handy. Oh yeah. Damn. What's it say? This guy was a Fedra commander or something. They were losing to the WLO and trying to escape. How big is this group if they were able to beat the army? You don't need a lot if you're that vicious. We need to be careful. Let's just be smart about it. Okay, Jesse. Oh, saw that. Can I open this now? Yes. Hey! What the heck? Okay, that was creepy. Oh, okay. All right. Nej, okay. Skal lige være sikker på, at jeg har, hvad jeg skal have på mig. Skal lige være sikker på, at det hele er reloaded. Yeah. Alright, alright. Woof. Oh my god, der er langt ned. Oh. Come on. Careful. Oh, vent lidt, vent lidt. Jeg tror ikke, der er noget om på den anden side. Nej. Nej, det ser jeg tror, ved du hvad? Lad mig faktisk lige tjekke det. Jeg ved faktisk ikke engang, om jeg overhovedet kan svinge derover faktisk. Og hvis det ikke kan lade sig gøre, så dør hun sgu nok. Lidt, det var for meget. Okay, en lille smule længere op. Der. Come on. Nej, det vil hun ikke. Alright. Drop it. Oh. Det minder mig noget om Joe, faktisk. Come on. Strong muscle. You can do it. Ooh, this is gonna be awesome. Bam. Oh shit. Nope. Bam. Jesus. Run. Bam. Shit. Woof. Jesus. Woo. Oh my god, Dina, du hurtig. What the heck? Oh, headshot. What the heck? Er der flere? What the heck, man? Damn, den sad. Holy shit, godt. Jesus. Ja, det må man nok sige. Nice.
Oh. All right. Nej, der var ikke noget. Masser af flasker. Så lad os bare få gjort sådan der. Der. En halv papir. Det er vist herovre. Det gik okay. Jackpot. Got gasoline. Our luck's changing. Don't you jinx us. Nice. Frederick is calling to us. Now, how do we get out of here? Oh. Det kan jeg sgu finde ud af, når jeg har tjekket området her. Ikke noget, jeg kan... Ah, jeg tvivler på, at der er noget der i. Lad os lige tjekke det. Nope. Okay. Lad os lige se. Så kan jeg ikke rigtig lave mere. No? Oh, right here. Oh, Jesus, det må være tungt. Håber ikke, der er mere... Håber ikke, jeg er gået glip af noget. Uff. Yeah, you did good. Holy shit. Okay. Damn, du var så meget hurtigere mig til at snipe dem. Holy shit, Dina. Onward, Shimmer. Alright, How you doing back there? Getting homesick? A little bit. You? Same. Just having a roof over my head. You know, I've always dreamed of... Let's see. It's not a farm. Just outside of Jackson. Why wouldn't you stay in town? I don't know. I like the idea of real space. Sounds lonely. Only if you're doing it alone. Okay. So are we gonna, like, raise sheep and milk cows? Then I'll check it. No. It actually sounds kind of nice. Really? Yeah. Really. Right there. Det var den der, jeg ledte efter. Okay, ja, jeg kan godt se, hvad jeg skal her. Jeg skal hoppe op og så over. Military got their ass kicked here. Let's see, check bilerne egentlig. These guys don't fuck around. Nope. Alright. Slukker lige lommelygten. Dude, easy jump, don't worry. Worrying's in my blood, so. Oh, lad os se. Er der en økse her, eller et eller andet? Man, check this out. No way. There we go. Oh my god, are you serious? Wow. Jeg kan ikke... Nå, jeg kan ikke tage de to.
Oh. Jeg må lige tjekke om bag her faktisk. Oh. Jesus. Sorry. Oh my god, der er lagt i lang tid. Okay. Ja. I think so. Oh, jeg kan faktisk svinge mig derover til, men der. En gang mere, bare lige for en sikkerheds skyld. Ja. Oh. Og energi. That was quite nice. That was that, I believe. Oh. Big jump, big jump. Oh. Oh. No, no. Woo. Ew. Horsey, what are you doing? Jeg er ikke sikker, det er den her bro. Jeg synes du bare der var noget mere. Well, that was an adventure. Ja, ikke helt lige nu. Hey, it's a big city. We barely started looking. Vi skal hen til Satan der. Se om jeg kan huske vejen egentlig. Opgradering. Min revolver. Jeg synes ikke, den gjorde særlig meget skade, nemlig. Jeg har sgu noget, der driller mig i halsen. Jeg kan godt mærke det. Oh, okay. Det var... fast reloading times, sagde jeg sidste gang. Så det bliver definitivt i hvert fald den her. Oh, nice. Trevor. Oh my god, for real? Oh my god, jeg kan få den helt fuld nu. Wow. Let's do it. Oh my god, that is so awesome. Wow, det har jeg ikke regnet med.
There we go. Nice. Jeg har bare en flest på, at jeg har gået klip af noget. Oh my god, that is so much faster. Hmm? Oh, yeah. Det fik jeg tjekket alt, hvad der var herop. Ja. Det kan selvfølgelig godt være, at det er mig, der husker forkert. Men ellers tror jeg ikke, det er det helt vilde, jeg har gået glip af. Men jeg har i hvert fald taget så meget, som jeg nu sådan kan huske. Derop havde jeg tjekket. Derop havde jeg også. Men lad mig lige tjekke det bare lige for en sikkerheds skyld, når jeg nu er her. Fordi jeg ved, jeg kommer ikke tilbage her. Så langt, så godt. Prøv at se. Den kan ikke engang finde ud af det. Det er en lille bitte jump. Den kunne ikke engang klare det. Vi havde tjekket der. Har vi tjekket herover? En lille smule lag. Jeg kan ikke komme derop. Min lommelygte virker ikke her. Nå, skidt nu. Der vi går. Nice. Stadigvæk vildt at tænke på, at jeg har fået min revolver helt op nu. Men jeg er lidt i tvivl om, hvad for et våben jeg så skal gå til, om det skal være min pistol, gevær eller min shotgun. Egentlig. Alright. Oh! Nothing. Nice. Oh yeah. Okay. Om jeg overhovedet kan huske den. Nej. Lad mig tjekke. Thank you.
Kan vi hænge den? Det er fordi, jeg har fået så mange andre nu. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hed. Den er helt nede i bunden. Der vi går. Kan jeg se. Måske 61-28. Lad os prøve. 61-28. Nej. Den hedder noget med 2. Okay. Det må være 53-45. 53. It worked. Nice. Well, welcome, everybody. Or they're just waiting for us. Let's look for a way in. Keep an eye on those windows. Er I færdige? Super. Tusind tak fordi I set med den gang. Og grunden til at jeg stopper her, det er fordi jeg kan huske, at der sker noget ret voldsomt. Og det vil jeg nemlig gerne gemme til næste gang. Hvis I nu synes, den skulle for kort, I fortjener noget mere, så kan jeg godt regne med, at den der enten bliver sammen, eller så vil jeg lave en machine af den selv samme dag. Men ellers, hygge, pas godt på hinanden, og husk at like den. Hej med jer.